Hej med sammen, og velkommen til den her video. I dagens video skal jeg snakke om, hvordan underfesten gik i går. Jeg har tre billeder, så jeg skal nok komme billeder op, selvfølgelig. Nogle af jer måske ved, og til jer, der måske kan se min video, hvor jeg viser mit tøj, hvad jeg skal på, så var jeg i går til ungdomsfest på min gamle skole. Ja, det var super hyggeligt. Og det var også den sidste ungdomsfest, jeg sådan blev inviteret til, fordi jeg ved ikke, om jeg har sagt grunden til det, men der er en regel på Nørrebærskolen, en af min gamle skole, hvor med, hvis man er gået ud, så efter 3 år, man er gået ud, så får man ikke inviteret til ungdomsfesten mere. Desværre, fordi jeg gad ellers godt, selvom jeg selvfølgelig ikke kender mere så mange, fordi en af dem, jeg kender, en af de sidste, jeg kender, der er tilbage på skolen, går vist ud det sommer. Så jeg kender jo ikke, men ikke nogen, men det er da meget hyggeligt at komme derud og være der, og måske bare være sammen med at se sin jære igen. Altså, det er jo bare det med at se sin jære, der også er hyggeligt. Og så bare hyggen, selvom det er en kort fest, og der ikke er alkohol og sådan noget. Men det er da hyggeligt at se skolen igen, og sin jære igen, og jærene kommer over og siger hej og så videre. Men ja, det er den sidste, jeg blev inviteret til. Lidt ærgerligt, men ja. Sådan er det, når man er ved at bo gammel. Ah, okay, så kan man sige gammel. Men vi er kommet op i voksenalderen, ligesom en forgammel til, fordi jeg er jo en slags børne. Nå, giv mig. Men Anne, nu kan jeg ikke huske med årgang på skolen, men det eneste ungdom, der blev inviteret, og hvis jeg skulle sige det i kassetrin, så er nok fra 6. til 10. sådan cirka. Jeg er ikke sådan styr på det. Hvornår man svinger en kassetrin, man starter i, når man kommer op i eneste. I hvert fald sådan der omkring, hvor man formeret. Og så derefter, dem ikke er med til en ungdomsfesten. Som Diana, de er sådan eneste jord fra eneste ungdom, og så de, dem der er gået ud. Så de fleste jo, de er jo under 18, og så der er kun os, som der er gået ud, der er sådan over 18. Det er også derfor, det er en angående fri fest, fordi de fleste er under 18. Og så var festen fra 16.30 til 19.30, så det er kun en 3 timers fest. Hvilken er lidt kort, fordi på CSV, der var festen 17.30 til 22, tror jeg det er, cirka. Jeg ved ikke, om det er 22.30, eller det er bare 22. Jeg kan ikke huske det. Der kan jeg godt se, det er, hvad det er, 5 timer, cirka. 5,5 timer. Så det er jo meget længere tid. Og der er også alkohol med, og det er også, der er de fleste altså også over 18 jo. Nå, men ikke mere snak om andre fester og regner og sådan noget. Jeg kom hjem fra skolen i går, så havde jeg kun 2 timer, så jeg gør mig klar, eller under 2 timer. Så jeg gik med det samme ind og skiftede tøj, så tog jeg mit tøj på, skiftede med det samme. Da jeg kom hjem fra skolen, nærmest med det samme, jeg kom ind i døren. Ah, okay, jeg snakker også lige med hjælp med min mor først, men så kaldte jeg om mit tøj, tog smykker på, gik ud på badeværelset, sat hår, tog makeup på, og ja, jeg synes, det blev sådan pænt faktisk. Makeupen, det kunne godt have været lidt pænere nogle steder, men ellers så synes jeg, det var fint nok. Jeg fik også brugt mine nye produkter, som også fungerede fint nok, selvom det skulle være lidt mørkere i farven, dem jeg købte, men ja, sådan er det, når man ikke ved for en farve, det skal være endnu. Så havde jeg kædet om mig en sådan noget, og så kørte vi der ved, hvad var den? 16? Nej, cirka, måske lidt før. Så kørte vi imod Nørrebærskolen, som der er en halv times væk, en af kørselens væk fra os, så der er lidt langt derned, men stadigvæk. Og så var vi dernede, sprang vi sprang præcis 16.30, og så når man kommer ned, så skal man betale med det samme, man kommer ned, og det koster 55 kroner. Og så fik man et stempel, og jeg skal miste stempel igen, men det var sådan et stort stempel. Så der, som der viser, hvis man er betalt, tror jeg det viser. Og så er der også hvert år, får man også taget et bindet, hvor man har sådan en ramme, man har en ramme, og så får man taget bindet. Det er også noget, der har været hvert år, og meget hyggeligt, fordi så
og man er minde, og man kan også sådan se tilbage på det. Og så kom jeg til festen, og så var der min bedste veninde, som jeg ikke har set i over et år. Hun var meget glad for at se mig. Hende var jeg også sammen med hende aften faktisk. Fordi at, ja, vi havde ikke set hinanden i lang tid, og vi havde bedre os til at se hinanden osv. Og så var der også mange af jærerne i løbet af aftenen, af mine gamle jærer, der i løbet af aftenen kom ind til mig og sagde, hej, så vil jeg gænge siden Danne, der ser dig igen, og hvor er du på stor og så videre. Og spurgte ind til, hvordan jeg gik ud på CSV, og hvad jeg skulle efter CSV, fordi jeg jo skal stoppe i sommer. Og ja, det var meget hyggeligt at snakke med dem. Også meget rart, de kunne genkende mig, som jeg føler virkelig selv, at jeg har udviklet mig udseende bare på de to år, hvor jeg har været til den første ungdomsfest på skolen, efter jeg var stoppet. Så det er meget imponerende, at de kunne kende mig med mit korte hår her, og makeup og det hele. Men ja, så meget, der er jeg heller ikke sådan forandret på den måde, men det er meget så, at de kunne genkende mig. Selvom jeg havde selvfølgelig forventninger, at de kunne genkende mig, men I forstår mig, hvad jeg mener, okay? Men så skulle vi spise der kl. 17, tror jeg det var. Og det var burger og pomfritter, at det virker. Og så fik man en gratis sodavand til. Nå, sodavand hørte til maden. Altså, det hørte til maden i det, man betalte jo. Dit femmertest der. Det var for mad og sodavand, så. Og så spiste vi, og så til dessert var der is. Det er også på CSV. Sådan isvaffen-agtig. Og ellers så var der dansegulvet. Så rådte de bordene væk, for der skulle have passet dansegulvet. Og så var der ellers dansegulvet. Resten af aftenen. Jeg tror, vi var færdige med at spise der ved 17.30. Så gik et senere. Og så var der ellers dansegulvet. Musik. D-dag. Og man kunne danse ind til festen var slut. Sådan cirka. Og fordi min veninde, som jeg var sammen med hende aften, ikke var af sådan en dansetype, og jeg er ikke sådan 100%, jo, jeg kan godt lide at danse, og jeg kan godt finde på det, hvis jeg gider. Men det med at danse foran nogen, som jeg synes er lidt grænseoverskridende at skulle stå og danse foran nogen. Så vi stod bare mere og kiggede på de andre dansede, og ja, det hyggede vi også fint med. Så ja, ellers så skete der ikke så meget andet. Så det er næsten sidst på aftenen, så var der hjembo. Det er også næsten hvert år. Det var vi helt med til. Ja. Ellers så, da det var færdigt, så var der D-dag igen. Og ellers så sluttede festen. Det er 19.30, og så skete der ikke så meget andet. Spændende. Og ja, så blev jeg hentet min mor igen. Og vi kørte hjem igen. Og så var jeg hjemme. Lidt over 20, så kom vi lidt senere i sengen med at pege. Og så da jeg skulle hjem, så skulle jeg have min make-up af og smykker af og så videre. Så jeg kom faktisk først i seng 8:30, og så så jeg min YouTube, som jeg pegede. Og så endte med, at blive en time, jeg skulle sove. Så jeg sov lidt senere, end hvad jeg peger. Og jeg var også virkelig træt til morgen, fordi jeg skulle arbejde i skolen dag. Så endeligvis er det sidste skolende dag inden vinterferien, og det var bare en sabbatdag i dag, hvor vi har hygget lidt med første javn, hvor nogen har søgt katten tøn, og vi har fået første javnsbutter og sikposer og sådan noget. Virkelig hyggeligt, så kan se nogen en dag uden idræt henvis, så det er dejligt, så det var ikke sådan hårdt på den måde. Og så var det mit ungerfest, og det er ikke det store, det ved jeg godt. Men det var given, virkelig hyggeligt, og ja, det var dejligt at komme derud igen, se jerne, se min veninde igen. Og ja, nu er der vinterferie. Jeg ved ikke, hvor mange af jer derude, der har vinterferie, men ja. Og i vinterferie skal jeg nok på, som jeg peger. Der kommer også til at være noget faste jævnsnud, i hvert fald på mandag kommer der en faste jævnsvideo ud, hvor jeg kommer til at vise min faste jævnskostyme og snakker om faste jævnsfest med mig til om søndagen. Altså, vi skal på søndag. Så det bliver to ting i en video, som der peger at være to forskellige videoer. Men fordi den her video kommer op i dag, var egentlig håbet og forventet, at vi som i kostyme skulle komme op i dag. Men fordi der var ungdomsfest i går, så vil jeg hen og snakke om det i dag. Og så bliver ja,
viser kostume og snakker om facetteringsvæsen i en video. Og det håber jeg ikke på alle for forvirrende, men jeg skal nok prøve på at gøre det så sådan forståelig som muligt. Så det kan jeg glæde jer til, ellers så kommer der mange andre hyggelige videoer i ferien. Så ja, det var dagens video. Jeg håber på, at I kunne lide den. Smid den meget gerne, at jeg skulle lide den. Og jeg ser, hvis I kan kigge i de her snakkevideoer, hvor I viser billeder imens. Det kommer altså også til at være kommet på mandag. Okay, jeg viser selvfølgelig også i min kostyme, men der kommer også til at være snakker og viser billeder. Så ja. Og så hvis du er ny og synes det er spændende, at de videoer, jeg nævnte, eller videoen på mandag, så er det en rigtig god idé at gå ned og abonnere på min kanal, støtte mig og komme rigtig glad. Og det gør sådan, at du nemmere kan filme videoer og se det første. Og du kan også fortryde, hvis du ikke kan give mig en. Og det er gratis at abonnere, så hvorfor ikke gøre det? Ellers så ses vi på mandag. God weekend til jer, der ikke er ferie. Og god vinterferie til jer, der har fået vinterferie som mig. Så vi ses. Ønsker jeg høj og magt til mig for jeres kærlighed og støtte. Og søde kommentarer osv. Dem er jeg virkelig taknemmelig for, at Jes og Anne svarer på næsten Anne. Og ja, Anne, som gør mig lige glad og Jes. Og ja, det er så dejligt, at I gider finde med, og jeg er så støttende og trofaste. Og ellers så håber jeg også på, at I har det godt. I sidder med en skor pænt og snakker pænt. Og så, ja, fortsæt god dag, og håber på, at I har haft en god dag. Vi ses. Hej hej. God ferie. Hej hej. Vi ses.